skrive ind. Vi er jo så galt nogle af det, men der er mange ting, det kommer sammen med. Ja, det er lidt så. Det er fedt lidt. Åh ja, de kørte uden hjelm, dem der kørte ind. Nej, det er det her altså. Det er bedre at finde en eller anden trækker akse imellem, du kan se lige, hvis det er, så med det. Ja, fordi vi har prøvet med det space, så ruller han det hele med, altså. Den er... Ja, det gør den nemlig. Det gør den snart på space. Det duer ikke, men det trækker ikke. Det er sådan, det ser ud af. Den går igen. Den der var der sådan. Det bliver spændt hver gang du skal service. Det kan ikke gå at være en rykker en knokkel lidt til at starte med. Du kan testkøre på en eller anden. Det er jo bare sådan 2 20 meter, så kommer den hjem.